Fjernsyn. Det kan vi godt tage med. Jo. Så går porten op, Holger. Vil du med op og kigge? Jeg gider altså ikke ud. Det er alt for koldt. Mm. Og det tager også lang tid. Det tager lang tid at komme op i gulvet. Kan jeg egentlig godt nå en tisse? Ja, sagt.